først nu. Har hun været hos ham hele natten? Det er forfærdeligt. Og det byder han os. Nej. Og det byder han os. Hør nu på mig. Ernst, herregud. Han er jo kun et barn. Nej, det er barn, du sagde. Miriam, kom herud. Dit smil er blidt, blidt som et kærtegn, som et hvidt svævende fnug på vej mod mig. Er det månsang? Sådan er ungdommen altså i dag. Så skal jeg ruske op i ungdommens hukommelse. Du skal have et barn. Hvad skal jeg? Du hørte, hvad far sagde. Du skal have et barn. Hvorfor skal jeg det? Hvorfor skal jeg det? Hvorfor fanden skal jeg egentlig have et barn? Hvorfor skal jeg ikke have en ny cykel? Eller en brødmaskine? Hvor langt er du henne? It's been a long, long time since I heard my hip bone crack. It's been a long, long time since I heard my hip bone crack. Oh, well, my baby has left me and she says she ain't coming back. Yeah, my baby has left me and she says she ain't coming back. Yeah, my baby has left me and she says she ain't coming back. En skøn dag går du hen og gifter dig. Og det skal du være hjertelig velkommen til. Tak. Ja. Så får du børn. Og slægten skal jeg føres videre, ikke sandt? Det er klart. Men på moralsk og retskyldig basis. Glem ikke det. Hvad i alverden skal du i mit soveværelse? Er du gal? Ja! Undskyld. Mine to tossede drenge. Yeah.